Så vi tog udgangspunkt i Pecha, og så vil jeg fortælle historien om vores praktikforløb her på modul 10, hvor vi er ude og snakke med dem. Og det første var, det var at have noget kommunikation, for det var også at have taget kontakt til dem. Så vi skulle ligesom snakke lidt frem og tilbage, og så skulle vi finde ud af, hvad deres behov var. Og det er jo så meget vigtigt, når vi kommer ud til dem, fordi hvis ikke vi ved, hvad deres behov er, så kan vi jo ikke motivere dem til noget som helst. Så vi snakkede med mester, og så blev vi enige om, at jeg er lidt langsomt, undskyld. Ja, at vi skulle ud og bruge den første dag til nogle observationer. Så vi mødte kl. 7 en fredag morgen, nede sydpå, nede i Skive. Så vi skulle meget tidligt op. Og så gik vi ud med hver vores svend, og så fulgte vi med dem en hel dag, og med en lille blok papir, og skrev ned, hvad vi så. Vi har så sammen lavet det her papir her til hjemmefra. Og så var vores primære fokus, det var egentlig på arbejdsstillinger, når jeg nu flytter mig. Så kan I også se det. Hvor vi egentlig havde skrevet ned, hvad vi skulle holde øje med. Fordi vi havde vores forforståelse. Men ja, vores arbejdsstillinger, det var det, vi primært skulle kigge på. Og det fik vi så til at gå med til klokken, der var hen af 12. Så havde chefen serveret noget pizza. Og så havde vi et spørgeskema med, hvor de så fik lov til at svare på de spørgsmål, vi havde lavet. Spørgeskema var ikke, det er ikke vores stærke side, men vi havde lavet det op i noget kvantitativt, som kommer nu her. Hvor vi egentlig har taget udgangspunkt i arbejdspladsvurderingen for VVS-folk. Og så har vi stillet nogle spørgsmål, hvor de så kan krydse af inden for forskellige intervaller. Men det var fordi, at vi ikke så seje til at lave det der, så var det ikke nok. Så for at være sikker på, at vi fik det hele med, så har vi også lavet nogle kvalitative spørgsmål. Hvor vi stillede nogle mere åbne spørgsmål, og så kunne de jo ligesom få det med, som vi ikke har. Og da vi så langt om længe kom hjem efter det her, så kom vi hjem med en hel sæk fuld af viden. Vi havde vores forforståelse, og så havde vi så de her spørgeskemaer, og vi havde vores observationer. Og det skulle vi så til at bearbejde, fordi at, det hele det måtte ud i det store hele. Jeg havde en idé om, at det måske kunne være noget med nakken, som de havde problemer med. Fordi der er, selvom det er meget noget gulvarbejde, så er der stadig noget med, at de skal ligge og kigge frem, og det er nogle underlige arbejdsstillinger. Skulderen kunne det også godt være, fordi igen det her med isoleringsarbejde, det her var den her højde her, og der er også, i gamle dage var der masser af skruearbejde, men det er til at komme ud over med elektrisk skru her. Det var problemet med ryggen. Det var en af de to problemer, vi havde at arbejde med. Hvor der var nogen, der gik rundt med lidt lændesmerter. Og en anden ting, som var et problem, faktisk den, der var det største problem, den kommer lige om lidt. Jeg er ikke så hurtig. Det var knæet. Vi havde en enkelt, som beskrev symptomer svarende til artrose i knæet. Så det har vi ligesom fundet ud af, at nu har vi så været ude og lave vores undersøgelser. Vi har snakket med dem, vi har fundet ud af, hvad de gerne vil, og så har vi sådan observeret, og så kom vi til den store forkromede intervention. Og den havde vi lidt tænkt os at dele op i 5 dele. 4 dele, som vi tog på dagen, og så en, som vi efterslog. Men det kommer lidt med. Det vi var enige om, det var, at det skulle ikke være sådan noget sundhedsfremmende. Det skulle være forebyggende. Fordi som sagt, så var der en, der havde problemer. Og nu kan det være fremstillet. Men den første del i vores intervention, det var knæets anatomi. Den kommer hernede. Jeg havde lånt en model af knæet, som vi så havde med ud og vise dem, og så fortalte dem, hvordan omledes den hang sammen. Fordi at de er jo vant til røre, men de er ikke sådan lige klar over, hvad der sker i deres knæ. Og så har vi sådan en måne-ting her, der solen reflekterer i, det duer ikke. Men vi havde også noget statistik, hvor vi havde inde og finde nogle statistik for eksempel artrose hos de her VVS-folk her. Hvor det viste, at de var over 40% mere risiko for at få knæartrose. Og sammen faktisk med en diskusprolaps, det var også et stort problem. Der lå de også de der 37-45% over normalen. Så havde vi filmet noget video, hvor vi havde været ude og filmet nogle arbejdsstillinger, og så havde vi den med ud og vise dem. Og så vi det igennem første gang, og anden gang så det igennem, så holdt vi så på pause. Og bad dem om at fortælle, hvad de så.
Og nu kommer det der månefænomen igen. Jeg ved ikke, hvad jeg siger. Til sidst havde vi nogle øvelser. Og vi havde delt dem op til nogle for låret og nogle for haserne, og så nogle for ryggen og nogle for maven. Så vi fik agonister og antagonister med. Og der gjorde vi så det, at jeg viste den svære variant, og så fik vi så mester til at vise den lette variant. Og det er jo det, der kaldes god værkstedshumor, fordi han var sådan lidt bredere end jeg. Så de her maveøvelser der, de var så rigeligt nok til at udfordre ham. Og så er det her med den her måling her, og det er ikke noget, jeg har planlagt, men det er et meget godt eksempel på det næste, der kommer. Og det kommer lige om lidt. Det er nemlig humoren. Fordi at den er meget specielt derude, sådan, det er sådan en rigtig håndværker. Og de præger til hinanden alle sammen, og mester, han er ikke skåne for noget som helst. Så... Men det var sådan cirka det. Nej, jeg mangler den sidste ting. Det var den ting, vi efterlod derude. Den kommer hernede lige om lidt. Det var fordi, at vi er blevet på tidligere modul så glade for posters. Så vi har også lavet et til dem, hvor vi havde sat sådan et A4-skilt, hvor vi taget billeder af nogle hovedpuder. Og så stod der, har du husket puden? Og det havde vi egentlig gjort, fordi at knæpuden, den er med til at forlænge deres levetid på deres knæ. Og så er jeg ved at slutte af. Tak for det. Og så var der mere tid til over, så vil jeg lige fortælle, at jeg har lavet en kage også, som I så kan spise nu, fordi nu er der pause.